Hej Mia. Lad mig introducere mig selv. Mit navn er Dex. Jeg vil finde Mona. Hej Dex. Mona? Og fortæl hende, jeg elsker hende. Og mine to venner. Mit navn er Edison. Du er så langt ude. Kan du ikke selv høre, hvor sygt det lyder? Hugo. Der er så mange andre piger derude. Hvad med hende den søde, som du lige har hilst på? Vil du have en kop kaffe? Jeg håber ikke, du mener psykopaten, Mona. Jeg skal giftes. Hvad har hun nogensinde gjort jer? Ja. Det er også så meget andet. Hvad med Stella? Jeg vil ikke have, at vores naboer de ser ned på os, bare fordi at de low life venner, de har alle mulige skumle typer på besøg. Hvad fanden snakker du? Nej. Jeg skal til at passe lidt på nu, eller amen. Jeg ved ikke, hvad det er, men pengesedler er total retro. Vi har lige kæbret en udveksling, mand. Jamen, drengene, I går lige forvejen, så kommer jeg om lidt. Og nu op, Hugo. Jeg var næsten ikke fuld. Hvor er dine venner? Men nu når vi ved, du er i live, har du ikke noget mad? Nej. Jeg blev inviteret til hendes bryllup, og der vil jeg vende hende tilbage. Edison har ret. Den eneste grund til, at du går i panik, er fordi hun skal giftes. Ja, jeg skulle sidde og prøve kjole. Hun skal giftes med heldige Luke. Med heldige Luke? Nu gør hun bare heldig, Dex. Du må bare være for helvede, din idiot. Vi taber.